Hvor mærke Ole, der sagde du den her, den har i baglænden. Jeg står og drøber alt det der blod ud i håndvasken. Det skal mere opad. Det er jo aldrig, hvad de andre de så kommer en tjener, der går ind til bilen. Jeg ved så ikke, om hun besvimer, bare besvimer af blod. Så jeg står der, nej, håndvasken der var bare fyldt med blod, fordi jeg sprøjtede bare ud. Hver gang pulsen, den, så det er jo bare sådan, jeg stod bare, jeg kan sagtens arbejde videre. Nej! Så kom der en en frivillig. Kom så, Ole! Køkkenchef. Yeah! Det ser rimelig alvorligt ud der. Ej, det er tid til at fyre. Dagen efter før, der er lige været til anden lærlingstur. De andre, de har drukket. Ja, det er sidste gang, jeg gør det. Jeg kom hjem, der er nogle gælde. Og den ene er faktisk. For jeg har fødselsdag. Og jeg er så glad. Er det også noget, hvor man... Det skal jeg. Så blev jeg har ringet til Bubbe, Niklas Sørensen, en time før og spurgte, om han ikke kunne køre og hente mig. Det kunne han da godt. Så de lige kom til Skodborg, skulle i bilvask. Så ringede jeg til ham. Fanden min, du kan tage først. Så kan vi komme ind i men jeg skal lige blive først. Det er en kæmpe forbinding på. Det stykke, jeg spår af, det er hende, der så ikke synes lov til at blive det på sig. Jeg står på svømning. Så kommer jeg ud på svømning. Så er det første, så er det her. Så siger jeg så, det der stykke. Han kunne, Jamen, det var godt, at det på. der blev ikke holdt. Ja, den er med. Venter på et. Stille og roligt. Ej, det er rent nok, han trykker lige på den. Så knækker han ham. Ja, du kan knæse over det hele. Jamen det, Der blev gødet nu. det gør det fandme overalt, kan jeg love for. Se, hvor mange gange de brækker sig derovre i går. Den var top. Og det er til at have den. Må vi rejse? Løber med alle fingre. Helt ud. Kommer det igen til næste år, der tror jeg. Så først får jeg sådan noget... Var det godt? Var det godt? Det er åbent sår. Så jeg skal sidde og trykke sig lidt. Så kom frem med det. Så, søs, kom så! Jeg kan se, Sådan noget, hvis vi gør det godt, så bliver det til husblæst. Oj! Der ryger en bytur over på tredjepladsen, bare lige så I ved det. Så må I kraftedeme give mig noget effort her. Og bare flyder mig i smerte. Så går der 10 minutter, så kommer ind med en sådan en lille blødt saltvand, som jeg så skal drøbe ud over det der, før det bliver sådan noget, det stopper blødning. Så kommer hun så viser mig lige 2 gange, hvordan man skal gøre det. Der går nok 20 minutter, før du er færdig med det. Kom så, søs. Der er en bytur over lige til begge to. Kom så. Og så når jeg drøber det der nedover, så alt det blod, der røg nu, det flyder bare af. Oj! Det var fedt. Ja, det så godt. Det havde du også. Den blev lige klakket af der. Hvorfor er det, man får dårlig tarm, hver gang man sætter sig i stolen her? Der er noget magisk over. Det er noget at gøre med anal indførsel. De virker nu, de stikker. Det er klart, at der er gået 3 timer, hvor de er sat det sammen. Det var også omkring middagstid, du flygtede. Hey! Dommer, der er doping i spillet. Jeg sidder sådan her hele turen hjem. Uanset hvad der kommer forbi. Dagen efter, så er jeg så i byen. Bronze! Bytur, søs, bytur! Jamen, vi har også vundet et stort om. Du skal først danse den efter. Bag. Det er rødt, jo, eller? Nej, du skal bare tage den efter os. Det kan godt røre den værste. Hvorfor sagde du så? Jo, glemte det ikke, jo. Jeg siger, Det kan godt være, vi er gamle, men vi er stadig flotte. Fræk, Mikkel, du er fræk.
Det er overskægget, der gør det. Prøv at se overskægget. Dommer, jeg vil godt melde om fejlagtig hund på publikum. Kom så, Michael! Jeg måler. Det kilder helt under. Jeg tror, det kilder. Under han kaster, over han smiler. Ja! Hvad står der så? 1-1. Se min klub. Er du? Lav du rosinen så? Nej, jeg pakker bare op. Ole og Søs, come on, come on, come on. Var det klart? Jeg får 2. I går der sagde det, vi sklunker. Så er det smule på mig. I gjorde også det her lige før. Ja. Må jeg tage imod? Just turn your ass on me, bitch. Jeg vil godt melde om lidt for mange seksuelle Far, kom så, Søs. Jeg kan ikke godt Smadrer du? Smadrer i dem. Ole, tag imod mig. Ole må altid tage imod. Det er 27 hårde, skarpe kugler. Det penetrerer. Ole han sejker mod os. Ole han tager imod jo. Det bliver alt for lige. Ole giver os billeder ind i vores hoved, når han siger, må jeg tage imod. Jeg er godt klar over, I blokker for mig herovre. Det er godt klar over, det er det, I prøver på. Det er mig, der har den bedste statistik efter. Der er ikke så meget hæft derovre. Kom nu, mand. Ja, det er frisk. Du er banal, mand. Jeg har lige været... Ja, men Sønne, skal du sætte dig op af en bus og meditere? Det kan jeg ikke. Der er jo bræk over det hele. Er der patter over det hele? Også det er sikkert. Hvorfor går du så godt bag bussen? Se på mig. Jeg har prøvet. Hvor nederen. Nej, det er sgu godt i gang med. Det er sådan noget, hvor jeg bare lærer det meste. Jeg hæpper på jer. Hvorhen? Jeg hæpper på jer. Helt sikkert. Jeg hæpper på jer. Jeg var ubesejret hele sidste år. Ja, kraftigt. Jeg er seriøst. Nu hæpper vi på jer. Og hvad er det? Det er vi hjemme på. Det var godt. Ej! Skal jeg gå op og købe på øl? Nej, ikke den måde. Synes der nok lige... Ej, kan du så få lukket dine bukser? Han skal være klar til at vise musikken. Jamen det er fordi, jeg er klar til at hovere. Lav du Det er fordi, helikopteren? det tager for lang tid. Ser du helikopteren? Dommer Paulus. Den vej op. Kæft med bossy. Hun kan sige, hvad man træffer. Selv dødstråle i øjnene, det kan jeg godt love dig. Hun er bedst til det. Ja! Hvordan kan man have så en dårlig partner? Jeg står der, der drikker med skuldre. Kom igen, Michael. Kom med pisse. Kom med Kom her. Godt gennem. Kom her. Kom her. Er det en Kom så, Søs. heldigvis pisse mig færdig. trækker lidt af nu her? Mikkel, hold den i bukserne. Det er jo lukkumstur. Det er rosin. Har du ikke den helt gode? Det er rosin. Kom med en kogle, så trækker jeg ikke. Hvad bliver det? Og så Den gør ikke, men jeg gør det. 2-1 så. Jeg føler mig så provokeret, det der. Var det en stor eller en lille? Klar til at vinde. Hjælper han... THG, et stort selskab, hvor han så blev ansat der i... Jeppe! Hvad står der? Det er ikke tid til. Skal han lave noget? Hvem spiller? Det gør I selvfølgelig. Ole, du skal ikke lyde. Han er så pisse. Hvem spiller? Hvem der sidder på weekenden? Det gør Danmark og Island. Jeg er der færdig med den der. Er du af i den dog? Ja. Kan du se noget om den der? Hallo, Nina, hun er Om en time, måske. Hun havde ikke fået lov.
Kom så, Ole. Ja, det var bagligt. Tredjepladsen, I spiller om. Kom så, Ole. Ja, der var sgu da en weekend, hvor han så var bare smadret. Nej, hvor er det tæt. Nej, en anden, en master, den havde. Så han købte min gamle. Dommer, jeg har et spørgsmål. Nej, du skal slet ikke spørge om det. Var der bowles? Ja, det var der. Det var da godt. Det var et dårligt spørgsmål. Så han købte min gamle master. Det var ikke, du vil igen. Var det mig, der havde væltet? Nej, jeg havde kampen med. Må jeg hen? Det er ærligt sagt, det er. Det kan godt være, han er dårlig, men han er lidt ærlig. I sætter man stor pris på, den slags. Du har ikke lige ødelagt på det. Til dig, tak for dig. Okay, men du må ikke låne den hele aften. Det er stor ben. Det er en lille jakke. Det er så ringe. Det er bare så dårligt. Du er også handicappet. Du er også handicappet. Det er så dårligt. Indrøm det. Godt nok, så må du. Så må du. Handicappet. Ramte de helt ude for nu, eller hvad? Nej, jeg bliver ikke.